Jeg må virkelig have ramt rigtigt med mine 3 grønne mærkesager fra min video for cirka 2 måneder siden. For jeg kan se, at kandidater fra Radikale, Venstre og Konservativ har kopieret mine mærkesager, og nogle gange endda ordret. Hvis det betyder noget for dig at sætte dit kryds ved en, som rent faktisk ved noget om klima, energi og miljø, så har du mulighed nu for at stemme på den ægte vare. Jeg er den eneste af kandidaterne, der rent faktisk har en uddannelse inden for klima- og energiplanlægning og har arbejdet hele sit liv med klima, miljø, støj og sundhed. Når jeg kigger på, hvad de andre kandidater skriver, så bliver jeg i tvivl om, de egentlig ved, hvad de taler om. Og når de ikke skriver om miljø før valget, bliver jeg også i tvivl om, de vil arbejde for det efter valget. Jeg for mit vedkommende er grøn før, under og efter valget.